Regeringen på borgen prokrastinerer hver dag. Navnet er MC Dommedag, og jeg vil gerne klage. Socialdemokraterne er et parti, der er rimelig stift. 3, 2, 1, nu gives den CO2-afgift. Den anden dag sad jeg fra mig selv og læste avis og troede, det er alt for top tip. Morten Bødskov snakkede om en skattereform, der var grønt, men jeg fik et flip. Det går i stejle fart for dem at forstå. Det er afgiften, vi venter på. Det er der mere lige til end diagonaler af dem, der forurener mest betaler. Regeringen på borgen prokrastinerer hver dag. Navnet er MC Dommedag, og jeg vil gerne klage. Socialdemokratiet er et parti, der er rimelig stift. 3, 2, 1, nu gives den CO2-afgift. Regeringen på borgen prokrastinerer hver dag. Navnet er MC Dommedag, og jeg vil gerne klage. Socialdemokratiet er et parti, der er rimelig stift. 3, 2, 1, gives den afgift.